Jo, alle sammen, velkommen tilbage til endnu en video, hvor vi, som vi plejer, om torsdagen har siddet og åbnet rewards hele dagen på stream for alle jer dejlige viewers. Og nu er det simpelthen blevet klippet sammen til en lille video, hvor vi blandt andet pakker utallige af de her Road to the Knockout-spillere. Så jeg håber selvfølgelig, I nyder videoen, og husk, hvis du kunne tænke dig, at jeg en dag skulle åbne din rewards, så er det altså bare at hoppe ind på twitch.tv/LasseBækkelund_ og følge mig der. Og så er der altså torsdag, hvor jeg åbner Rivals Rewards, det gør jeg i et par timer fra kl. 10 af. Og så er der altså hele weekenden, hvor jeg åbner jeres Food Champions Rewards, når I er færdige. Så hop derind og få mod til at åbne jeres rewards en dag, måske I kan komme med i en YouTube-video, det kunne være fedt. Og ellers så håber jeg bare, at I nyder videoen. Husk selvfølgelig at smide en like, hvis I godt kan lide det her rewards-video. Og subscribe til kanalen gerne, hvis I er nye. Vi er super, super, super tæt på de 25.000 subs. Og ja, derudover så nyd videoen. Okay, vi åbner midt i alle subsene. Lad os se her. Zakaria, wow. Tusind tak for de 5 giftede. Gutter, Chris har lige giftet 5 subs. Det kommer til at være introen til den her pakke. Også i videoen. Lad os se. Der er ikke engang walkout, det er jo simpelthen skandal. Jeg magter ikke at se på Kostic og Tadic, og jeg ved fandme ikke hvad. Okay, den pakke var okay. Jeg troede virkelig lige, det var lort. Men det her, det kan man sagtens godt leve med. 2 informs. Gravenberg, lige sige, vi får en walkout her tidligt. Bare for lige at vise, at vi stadig er. Yes! Ej, det er ikke engang walkout. Hvem er det så? Det er Texada. Okay, faktisk et okay lun kort, må jeg sige. Han er altid sådan rimelig god i spillet. Texada her. Kan der ligge noget inde bagved? Endnu en inform. Mydiel. Oj, oj, det er walkout. Hvem er det? Oh, Danjuma. Jeg ved ikke, hvad han koster. Hvad sker der for, at vi allerede har pakket 3 af dem her? Det er ret sygt. Vi har ikke engang åbnet særlig mange pakker. Come on. Walkout. Holland. CM. Hvem er det her? De Jong. Anden dag i træk, gutter. Vi pakker Frankie De Jong. Let's go, man. Det er over 100k. Og den er tradable. Det er over 100k, og den er tradable. Let's go, Mikkel. Det kommer her. Og det vil være fedt at pakke et icon i dag, eller en hero. Walkout igen. Spanien, CM. Laporte. Ej, det er ikke godt. Det er ikke godt. Det eneste gode, det kan være, når det er Spanien, det er vel Llorente. Ligger en Klostermann og en Renato inde bagved. Det kan vi ikke. Spanien. Hvad var det? Angelino. 83. En 100 på pakke. 100 på pakke. 84 plus. Det vil sige, det er ikke den billet, der kommer ud af pakken, men måske han er derinde. Det er i hvert fald en walkout. Come on. CF. Dybala. Ja. Inform os. Busquets, Koke. Fint højt rated. Kan vi få noget i den her 100k pakke? Come on. Walkout. Messi. Messi. Dybala. To pakker i træk. Kan det virkelig lade sig gøre? Det kan det så. Eller anden pakketræk, og en inform, og ingen duplicates. Player pick her, Gnabry og Thiago Silva. Ikke det bedste, men Gnabry decent. Den her, den er tradable. Kan vi få en walkout? Det kan vi, og hvem er det? Courtois, der står derude i målmandstrøjen. 89 rated. Og inde bagved lå der simpelthen 2 walkouts mere. Suarez og Dybala, og selvfølgelig The Legend Matip. Og det er ikke en walkout, det er lidt nederen. Og det må ret. Vi skal have en walkout herinde. Det får vi ikke. Øv. Spanien angriber. Ej. Yes. Kom nu. Italien, hvad med det? Saruto. Er det ikke noget med det her kort? Det er alt for billigt i forhold til, hvad det burde være. Men det er selvfølgelig okay. Når man får et special kort i pakkerne, så kan det et eller andet. Jeg tror endda, den er untradable. Nå, næste 50-kort-pakke. Kan vi få en sådan special kort der mere? Inform walkout. Illicit! Illicit, den største legende nogensinde på vores Road to Glory account. That is beautiful. Kiline inde bagved, og selvfølgelig legenden Joel Matip. Let's go. Board. Simon Kjær. Okay, 83 plus her. 50 kort pakke. Come on. Come on, Lasse. Vis, hvad du kan. Walk out. Frankrig. VM. Come on. Come on. Come on. Er det også en reklame? Nej, det er det faktisk. Okay, og Gravenberg. Ej, og ham har du låst i forvejen, eller hvad? Nej, jeg er træt af at se på Kostic og Tadic. Jeg er træt af at se på de flag der. Walkout! Walkout! Tysk! Sané! Det må simpelthen være det bedste, jeg har pakket i dag. Og Thigo havde så travlt med, at jeg skulle åbne for ham. Og så får vi simpelthen Leroy Sané. Var det fuldstændig vanvittigt. Hvad koster han? 300! Holy! Og Thierry er inde bagved.
Og det er en låst pakke. Det er en låst pakke. Shit, ham vil jeg få ind på mit hold. Lynhurtigt i hvert fald. Svaret er... Gå væk, jeg gider ikke se Tadic. Jeg får ham altid. Work out. Suarez. Okay. Og det havde jeg god grund til at være. Spaniard CM. Pis. Jeg gider ikke se ham komme ud. Der er Walker dog. Fransk. Angriber. Ren. Laborde. Walkout nu. Jeg kan ikke se en skid på den skærm her dog. Det er walkout. Inform. Illicit. Han er der igen. My goat. Come on. Walkout. Yes. CM. Hvem er det? Moreno. Forfærdelig walkout. Skal altid have en walkout. Og det får vi. Come on. England. Sancho. Vi tager det. Jeg har faktisk ikke pakket ham i år, så det synes jeg. Det var da sjovt nok lige at prøve det. Okay. United pack. Sancho, Cavani, De Gea. Hvad foregår der? Ortelles. Hej, hvad sker der? Jeg synes ikke, vi får andet end Spanier lige for tiden. Nej. Det er det, jeg siger, gutter. Der er kun Spanien. 50k. Seriøst? Ej, stop. Oj, walkout. Kroatien Modric. Vamos, og igen rigtig dejlig lys på den her skærm. Velkommen til Modric. Vi skal have en walkout. Og det får vi, og det er Luis Suarez igen. Oh my god. Luis Suarez igen. Hvorfor står han og breakdancer? Det synes jeg altså ikke, han er særlig god til, for at være helt ærlig. Det er ingen walkout, dog. Ej, Spanien. Seriøst. Walkout. Tysk. Cam. Nej. Først et player pick. Okay, Zakaria. Kan leve med det, Zakaria. Anden gang for ham i dag. Synes egentlig, han har et godt kort. Walkout. Hvem er det? Allison, er han egentlig 50k plus? Og legenden, Matip. Kender I Oblak? Nej, heller ikke mig. Jeg kender Handanovic. Ja, goddag. Jeg hopper lige ind her. Dette klip er desværre blevet copyright-striket, men det I kan se, det er, at vi simpelthen bliver trollet med Messi, og det er jeg, Lasse Bækkelund, rigtig meget træt af. Fortsat god video. Den dag jeg får Messi, hvis det kommer til at ske, det kommer til at være så vanvittigt, fordi jeg kommer ikke til at tro på det. Nærmest før jeg har kviksholdt ham eller et eller andet. Oj! Nej. Ej! Kan det overhovedet være godt? Harvards. Oj! Det giver dig en lille smule. Ikke sådan helt vildt, men det er da okay. Men først og fremmest en mega pakke med sjældne kort. 55k. 83 plus. Walkout! Det er ikke engang Busquets, men stadig. Rodri. Jeg er træt af spanske spillere, fordi jeg har ikke set Marcos Llorente. Mic drop. Lad os se her. Walkout! Skriniar, pappa! Adblocker virker ikke på Twitch, gør det ikke? Ej, jeg synes faktisk ikke, Isa, hun er så dyr i drift. Hun kræver ikke så meget. Og Gravenberg. Og Teixeira! Det er jo en sindssyg pakke, det her. Får simpelthen både Teixeira, Gravenberg og Skriniar. Plus Hyperlink, Zapata, Muriel. Det er nok den bedste pakke, I nogensinde kommer til at se det her, gutter. Det er nok den bedste pakke, I nogensinde kommer til at se. Der er så meget at holde øje med i den pakke her. Og så Higuain, som ligner, jeg ved ikke hvad. Jeg ser 52 pakker. Vi tager den on tradable først. 83 plus. Come on. Det er ikke en walkout. Det er engelsk højbak. Walker! Der skal tjene skies nu. Yes! Son! So close. Men altså, jeg vil sige... Jeg tror faktisk, jeg kommer til at klikke bag videoen rimelig meget, fordi jeg kan virkelig sige, at vi har fået mange af de her Road to the Knockout-spillere. Respekt. Let's go, Kai. Det synes jeg, det er okay. Man kan ikke klage over for to Road to Knockout-spillere. 100 kubak, 84 plus. Let's go. Walkout tid. Yes. Come on. Nej. Jo. Nej. Så tæt på, venner. Så tæt på, Marcos Llorente. Okay, Fabinho. David Silva. En god foderpakke, det her. Parejo. Selvfølgelig skal det være walkout. Det er en 100 pakke. Det er det også. Og det er Verratti. Ikke det sjoveste, men så længe det er walkout, så synes jeg ikke rigtigt. Der kan også være en af de der special kort inde bagved. Ruben Dias også. Okay, så to walkouts. Ej,
Nej! Ikke det flag!